9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nå. Så er vi sgu live. Så for og jeg har Jacob Rigsgaard, han blev skiftet ud til 2. Ja, han er dobblet op. Ja, det er meget flot. Hvis jeg man faktisk, skal have over i 2, så er det også. Altså, faktisk også. Normalt så plejer vi at danse, når vi kommer på. Er der nogen af jer, der kan danse? Det er stejmelaksen, jeg kan ikke. Det er meget robotagtigt. Ja, det er godt. Vi har jo efterlyst derude, der har vi efterlyst, at hvis der nu sidder nogen, der siger, jeg kan godt lære mig at danse, så kan de lige komme forbi noget Sundby og komme her. Og det vil være fedt. Jeg har engang gået til twerk. Har du det? Eller jeg har været til twerking. Jamen det jeg var ikke så god. Men du kan få, jeg kan lige se om der er noget musik der passer bedre. Det er sådan noget, men det jeg prøvede at lære det af twerk queen, det gik ikke. Nej, hvis der er nogen der kan danse twerk derude, så please. Ja, så kan det være virkelig fedt at I kommer her. Nej, men prøv, I to, I kommer også til at være med en stor del af dagen jo. Ja. Kan I ikke lige præsentere jer selv? Vil du ikke starte, Christine? Skal jeg starte? Ja. Nå, jeg hedder Christine, og Christine Slot, bedre kendt som det, og jeg lever og laver YouTube-videoer. YouTube-videoer, ja. Ja. Ja, ja, ja. Og alle mulige andre. Er det det der på internettet? Nå, ja. Det er internettet. Det er lidt lidt som det her faktisk. Bare på et andet internet. Ja. Ja, bare på en anden side. Og jeg hedder Rasmus. Jeg hedder også Lakserytteren. Jeg er mest på Snapchat. Ja. Og også lidt på YouTube, også lidt på Instagram, også lidt på Musical.ly, ja, alle vegne. Ja. Lidt på alle steder. Og der er I selvfølgelig velkommen til at følge dem, og mig, og Coolshop, og Jacob. Skal I ikke følge? Og hvad hedder det? Og så det er meget business. Ja, det er meget, meget business-agtigt. Og I kommer til at være her meget af dagen, og vi skal lave alle mulige gak og gøjl. Er I klar? Ja, jeg er så klar. Jeg er så klar. Du har lige været i Japan. Ja, jeg har lige kommet hjem fra Japan. Jeg kom hjem fra Japan i går. Ja, hvordan var det? Altså i turen hjem eller Japan? Bare det hele. Turen hjem var skidegod. Jeg er faktisk en af de bedste flyture, jeg nogensinde har haft. Men Japan var bare nederen. Ja, Japan var lort. Ja. Ej, Japan var pissefedt. Japan er jo Japan. Vanvittig mærke. Er det det? Det er sådan underligt og high-tech på samme tid. Ja. Og så er det sådan, så nogle gange er der så et toilet er mega high-tech, men det er så high-tech, du ikke kan finde ud af at bruge det-agtigt. Så man kommer til ligesom at lave ting på op på brættet. Så spuler du dig selv op i med toiletvand op i ansigtet, fordi du skal de forkerte knapper og sådan noget. Sidder og drikker. Det gør man. Og så er det samtidig også meget smukt og traditionelt og kirsebærtræer der blomstrer og alt. Men er det ikke også super rodet og sådan noget samtidig? Eller men er sådan er der beskidt? Der er ikke sådan beskidt. Der er meget sådan rent, men der folk bor meget meget småt. Ja. Så gader og sådan noget virker meget rodet, fordi for eksempel alt deres el det løber uden på bygningerne. Så det løber der er hvad hedder sådan nogle kabler over det hele. Og det er det fede med det her også. Ud. Fordi nu bliver man også klog på Japan. Det er det der sker for sådan en Black Friday stream, der kommer til at ske alle mulige ting, der selv kommer. Det er virkelig lidt og lige fik lidt. Jeg har jo hørt om de her jeg vil tidsspring med de her love hotels. Ja. Love hotels. Ja. Ja, hvad kan de? Jeg vil gerne fortælle hvad de kan. Jeg har ikke prøvet dem. Men du kender en venden? Jeg kender en ven som nej, jeg har faktisk ikke prøvet. Nej. Men det er jo dem her hvor man kan gå ind og simpelthen booke sig til alt muligt. Ja. Og så er det sådan ligesom et hotel. Det har jeg aldrig hørt om. Det kan du høre nu. Altså, jeg er faktisk mere fond om de der cuddle-hoteller. Ja, hvad kan hvor man som mand eller kvinde, mest mænd, booker en pige. Booker man en sød pige til at bare nusse med. Så kan hun give en massage, eller hun kan nusse en på ryggen, eller man kan blive sådan nullet på fingrene og armene. Og sådan. Der er ikke noget seksuelt, det er bare nusseri og nærkontakt. Det er fandme også rart. Hvis man arbejder 18 timer om dagen, så har man ikke tid til at have en kæreste. Ja, det kan være i løbet af det her stream, så kan vi jo... Ja, lad os prøve noget cuddling. Ja, det kan være fedt. Så starter jeg en lille shop herovre. Kan vi sælge et gavekort? Jamen, det kan vi godt. Vi har også folk i øvrigt, der ligesom byder på... Der er budt på mig, altså den er helt op på 5 kroner lige nu. Og jeg ved ikke, hvad man kan bruge mig til, men det er hvad som helst. Kan man få hvad som helst ud for dig så? Ud af dig? Jamen det er der ikke. Der er en, der har sagt 100 kroner for helvede Ulrik. Men det kunne jeg godt være. Jeg 500 også kroner! Jeg vil også super gerne sættes til salg. Kan jeg komme det? Men det er det, jeg tænker. Hvis I nu også bliver sat til salg, så ser vi, om der er nogen, der gider at købe os. Jeg ved ikke, hvad vi skal rigtigt. Nej. Måske skal vi finde ud af et eller andet. Cuddle. Cuddle. Folk kan komme ud og kæle med os. Jeg vil gerne give 10 minutters nakkemassage. Det vil jeg gerne Det vil jeg også gerne. Mobile pay. Nå, men vi har faktisk en konkurrence, der skal afsluttes om 3 minutter. Og den går ud på det her fine keyboard her. Ui. Er nogen af jer, der kan spille? Det skulle være dig, hvis nogen kan kunne. Jeg kan ikke. Jeg kan den der, som alle kan. Nej, det der, det skal ikke til. Hvordan kommer det der væk? Det er sådan lidt Mario-agtigt, den der musik. Kan man ikke slukke det? Men det kan man sikkert godt. Det er også lige meget. Jeg kan ikke. Jeg kan godt lidt, man skal gøre sådan her. Den er god.
Nå, men uanset hvad, ikke også? Så kan man vinde det her klokken 12. Man kan lige nå at dele det. Der er 3 minutter igen, og så, så kan man simpelthen vinde, hvis man deler det her stream her. Det er stort. Det er, altså, det er større, end man lige skulle tro. Ja. Det er det altså. Og det, er, og det står også derovre, men det er det, man får i indpakning og det hele. Det er, så. Det er sådan en gave, som man skal vinde før jul, for den kan ikke ligge under juletræet. Præcis. Altså, hvis man tænker, jeg kan sgu da ikke. Jeg er ligeglad. Jeg kan ikke spille på sådan noget der. Jamen, så kan man give det væk i gave. Ja, man kan lære det. Smart. Hvad for noget? 500 kroner? Hold da op. Ja, det er okay. Jamen, det er meget godt. 500 kroner er ikke dårligt. Og i øvrigt, så tror jeg også, altså nu er det ikke mig, der styrer teknikken herovre. Det har faktisk været Jacob indtil videre. Jeg kan ikke se en skid på den der skærm. Jeg har heller ingen idé om, hvad der skal ske. Nej, er det den der? Nå, der kan man se. Åh, lad os lige se. Så kan man se, så kommer budet op på skærmen. 500 kroner indtil videre. Det kan godt være, at... Ej, det var da nede, altså. Men det er fordi, han ikke vil have, at komme tilbage til København. Albert her. Fair nok. Altså, ja, til 1000 kroner. Det er også meget godt, faktisk. Fint, Albert. Ja. Og se, Simon har delt. Nej, Simon han er en guttermand. Er det rigtigt? Han skriver ikke noget om keyboardet. Han er ligeglad. Han vil bare dele. Han gider ikke have det keyboard. Han har delt flere gange, bare for hyggens skyld. Jeg synes, at det der sådan lidt er gennemgående. Når man, der, Christine, der er der nogen, der gerne vil booke. Kan man booke, Christine? Hvor sygt, det kommer an på. Til hvad? nu snæ, tak, jeg taler det kunne være en selfie. Kælning. Men Kottel ved ikke. Selfie, okay. En kaffe måske. Måske. En kaffe? Ja. Det kunne jeg er vild med, at der er en, der har skrevet lakserytteren. Nussekongen. Der? Ja, Nussekongen lakserytteren. Det er jo dit nye nick. Det er, hvem er det, der har skrevet det? Nick? Mark? Mark, ja. Jeg vil super gerne have en t-shirt, hvor der bare står Nussekongen. Og så skal jeg bare have den på stranden. Ja, det kunne være fedt. Og så skal jeg en olie i lommen, så kører det. Og, sammen med score damer, Christine. Ja, okay. Præcis. Det har jeg ikke brug for. Jakob, han har delt det, og han elsker os. Det er pisse heldigt. Og folk skriver deres postnummer og sådan nogle ting, så det er rart. Men lige om det, der skal være altså trække lod blandt jer, der har delt det. Og jeg tænker faktisk lidt, fordi at jeg kan ikke overskue det herfra. Så måske, hvis der er en af jer derovre bagved, der ligesom kan finde ud af, hvem. Og scrolle ned over, hvem der har delt det. Jonas. Der bliver taget en lille ligesom, der bliver taget en der bliver lavet en form for lotteri. Ja, og klokken er nemlig 12 om 1 minut. Hvordan kan man vinde, skrue Louise lige? Det kan man, hvis man deler streamet her. Der kommer jo andre præmier på højkant også i forhold til deling og sådan nogle ting. Så det er ikke kun det her keeper, man kan vinde. Der kommer også andre ting. Og del streamet her på jeres Facebook. I kan lige nå det, inden klokken bliver 12. Og det er den faktisk nu. Jakob, kan du gøre det? Kan du komme herover, så man kan se det rigtigt, så du ikke bare finder din fætter eller et eller andet? Det kan jeg selvfølgelig godt gøre stadigvæk, men så virker det virker mere rigtigt, når du står her jo. Og du gør det. Så kan jeg bare sige stop. Hvor kommer du oprindeligt fra? Tjekkid? Ja. Jamen fordi du har en meget, meget flot accent. Tjekkid. Okay, og jeg har altid at tjekke, og det de kan, det er i hvert fald at trække lod blandt folk, der deler ting på Facebook. Det så, er... Det er, hvad hedder sådan... Jamen er det ikke det? Hovedprocenten af deres BNP-produkt. Ja, men det er vel også det, de taler om i Japan. Ja, ja, hele tiden. Så taler de om... Altså, i Tjekkiet, der elsker de bare at afgøre afstemningen. Ja. Det er de pisse gode til. Okay, så hvad hedder det... Ja, er det noget med, hvis du ikke kigger ned, og så stopper du bare, så peger du på en. Okay? Du peger på en. Du putter bare dine fingre ind på skærmen. Skal jeg kigge? Nej, du skal ikke kigge, bare pege. Okay. Det er bare meget spændende, det her. Ja, meget spændende. Aldrig er der fire mennesker, der har været med til at afgøre en konkurrence på en livestream. Og det siger laksrytteren så. Skal jeg sige en? Jeg tæller ned. Nej, okay. Han gør det. Fordi vi skal os alle sammen, vi skal ind og vide den store vildkonkurrence. 3, 7, 2, 5. Gør nu! Nu! Ja, stop! Det blev Morten Madsen. Morten Madsen, tillykke til dig. Du har simpelthen vundet sådan et fint keyboard her. Og det kommer, som det står derovre. Morten Madsen, dig. Morten Madsen, hvis du ser med lige nu, så smid lige en lille kommentar og lige fortæl os, om du er glad eller ked over at have vundet det her kæmpestore keyboard. Jeg håber, han er glad. Jeg håber også, han er glad. Man kan ikke om hvis han nu bor i en 2 kvadratmeters lejlighed, for eksempel, så er der ikke plads til det her næsten. Men på den anden side, hvis han ikke har nogen seng. Så kan man sove på keyboardet. Yes. Der kommer flere gode tilbud lige om et øjeblik, og så skal vi også have nogle flere konkurrencer, og så skal vi smage rom. Skal vi smage rom? Ja, jeg ved ikke rigtigt, og vi skal. Hvor gammel er du? Jeg er gammel nok. Er du gammel nok? Okay. Så skal vi smage rom. Min far, han går super meget op i rom. Gør han det? Ja. Altså, vi elsker rom hjemme i min lejlighed, det vil jeg bare sige. Ja. Man skal lære det, det er en ting. Jeg elsker bare alt med procenter. Ja, jeg generelt. Men nej, fordi det skulle være rigtig god rom. Så det kan jeg godt glæde til. Det er lige om et øjeblik. Så holder vi lige et break, og så vender vi stærkt tilbage. Lad os sige, vi holder, skal vi sige, 3-4 minutter? Er det det her, man kan kalde en rompause? Lige præcis. En romtøj. Sådan der. Lad os holde break, og så ses vi om et øjeblik.